den herovre. Det skulle være nok. Økonomisk kører det ikke så godt. Ja, den er vi igen. Ja. Derfor er min søster helt interesse. Altså, du ved, hun sidder med økonomien. Det er klart. Kører rundt. Det hentes, vi sidder med penge. Det er godt nok varmt herinde. Så hun er blevet sådan lidt... Så begyndte at blive gråhårdt. Nu kan jeg godt se. Ikke på nu er det der. Ja. Selvfølgelig bliver hun ældre også. Hvor er Janne? Men Kjeld har ikke snakket med ham, men han har det. Han skulle heste. Han lever af at gå heste. Hvordan lever han af? Ja, meget godt. Nej. Men nej, for han har du også en med? Men han var nu også fik til det. Jeg har en gård. Han ender med hjemme. Den blev kaldt for... Så købte Hannes mandens bror købte den. Men han har heller ikke ret mere flygt. Man kan ikke gøre noget ved det. Så det var jeg. Men han er kommet til det vand. Den anden Annette har nogle gange haft det svært. Nu var de ikke sammen, ja. Men du ved, dengang Anne boede ved Kjeld, der var lidt svært. Vil du gerne lege? Vil du gerne lege? Vil du gerne lege? Hvad med dine børn? De er også store. De første. Det er også dine børn. De er også store. Vi skal sove inde i teltet. Og væk er sidste. Hold da op. USA? Ja. Jo. Nå. Hold da op.